Hej. Du har været på scenen i dag. Hvad har du fortalt om? Jamen, jeg har altså sådan helt kort, kan jeg sige, at jeg har fortalt om, hvordan det er nemmere for dem at få deres vilje. Altså, i forhold til, hvad det er, man gerne vil sælge, eller i forhold til, hvad for budskaber, man gerne vil have folk koble sig på. Uanset om man er toppolitiker, eller leder, eller iværksætter, eller bare ganske almindelig. Ja. Ikke fordi jeg der ikke er almindelig. Nej. Men altså uanset, så alt det, som vi gør, det gør vi jo, fordi vi gerne vil opnå et eller andet. Vi vil gerne have vores vilje med noget, som iværksætter, vi vil gerne opnå succes med sine virksomheder. Ja. Og en af vejene til at gøre det, altså ud over vores filosofi på økonomi og produkt, alt det der, er jo at styre sin personlige performance. Mm. Altså hvad er det, alt det der, du har? Hvad gør det for dig, og hvad gør det ikke for dig? Hvordan bruger du de her forskellige virkemidler, som der er? Altså udstråler du sikkerhed og kompetence, eller er du sådan lidt forsigtig? Altså hvis du skal ned i banken, så er du selvfølgelig klar, det siger sig selv. Ja. Skal du være lidt mere business-agtig. Tro på dig selv, når du kører passionen og alt det her. Ikke? Ja. Så det er i hvert fald nogle af de ting, som vi har fokus på. Og så har jeg to virkelig modige mennesker med på scenen, som stillede sig op, og de fik kun 3 minutter. Det er virkelig, altså, det er altså ikke ret. Ej, at være på og ligesom fortælle, hvordan de brændte igennem, eller hvordan? Ja, men de fik simpelthen 3 minutter for at præsentere et eller andet, som de selv måtte lige bestemme. Ja. Og så fik de feedback fra publikum, som både på, hvordan var deres stemme, hvordan var pauserne, hvis der var nogen. Ja. Det er faktisk ikke så tit, der er pauser, hvis man er der. Hvordan brugte de kroppen? Og det gjorde så, at der kom sådan en god interaktion med publikum, så du siger, hvad så med det, eller jeg synes det, og hvordan med det. Og så kan man også se, om folk er enige, eller altså, det kan man vel også på en fornemmelse af. Ja, præcis. Så det var faktisk rigtig sjovt at lige sidde og kigge det igennem, fordi folk skulle så skrive sådan en lille evaluering af de 2 forskellige fordragsholdere, der var der. Og sidde og kigge igennem, hvad det er, folk ligger væk på, og det er meget sjovt at se, hvor mange engelsk ting der er, men der er også rigtig mange forskellige ting. Der var en af mine fordragsholdere her, som havde tørklæde på. Og der var nogen, der synes, det var top, og der var nogen, der synes, det var vildt irriterende. Og det er jo det, det skal man jo passe på med. Hvad har du på, der larmer i forhold til? Hvis det er noget, der larmer i forhold til dit budskab, så skal du måske overveje, om det er det, du skal. Ikke? Ja. Uanset om det er tørklæde, eller en dum vane, i hvert fald manglende hårdklædning, eller hvor det er. Der er ingen grund til at skubbe folk fra eller væk fra sig, selvom man gerne vil bemærkes, så skal man trods alt måske hellere hive ind end den anden vej. Altså man kan sige, på grund handler det om, at du skal være likeable. Altså det der ord, ikke det skal være amerikaniseret, men det ligger, jeg kan ikke finde det rigtigt på dansk, det ligger et sted mellem sympatisk og elskelig. Hvis du er likeable, så klistrer folk på dig, så vil de gerne købe noget af dig, være sammen med dig, høre noget mere om dig. Så det er det bedste ord, at være likeable. Ja. Så er du allerede kommet med det, nemlig det bedste råd til selvstændige. Ja. Kan du komme med et eksempel på en, som er god til at være likeable? Altså mennesker, som tør at give et stykke af sig selv i virkeligheden. Ja. Som godt tør indrømme, men prøv at høre, jeg er altså heller ikke perfekt. Ja. Altså som tør at være nærværende og rolig nok til at vide, at der skal nok opstå et eller andet godt i den her situation. Ikke? Som ikke som en ting skal bare lukke det her selv. Ja. Fordi sådan får du ikke lukket selv. Så det er også lidt mindre kontrol, synes jeg, at høre i det der, ikke? Altså, men det er sådan en anden side-effekt af det. Ja. Og så hele tiden at være i, hvis nu jeg skal overbevise dig om et eller andet, så skal jeg jo hele tiden tænke, hvad kunne virke for dig? Altså, jeg skal hele tiden tænke i dig, jeg skal ikke tænke i mig hele tiden. Mig. Det er der rigtig mange, der kommer til at gøre. Jeg skal ikke det, jeg kan alt det her, og jeg har bestemt mig for, jeg har gjort, og jeg har mig. Det virker bare ikke. Prøv at tænke, hvis du selv skal købe noget, ikke? Altså, jo. Jeg vil også tage udgangspunkt i, hvad mine behov er. Hvis der nogen, der rammer dig på et eller andet, så det er da det, jeg skal have. Mm-hmm. Ja. Så, ja. Sidste spørgsmål til dig. Hvorfor er du selv blevet selvstændig? Ja, det var nok, fordi jeg ikke kunne lade være. Ja. Og jeg tror, at man skal have det sådan. Ja. Fordi det er jo ikke altså en 8-4 job at være selvstændig. Man skal jo selv tjene alt penge, og man skal selv drive alt energi. Men altså, jeg havde et job på et tidspunkt, hvor jeg blev selvstændig, hvor at, jeg havde lederansvar, og jeg var sådan en mellemleder, så jeg havde nogen, der pressede mig fra neden, og nogen, der pressede mig fra oven, og i hele tiden, så er det her sprællet, og jeg kunne ikke rigtig. Jeg skulle bare parere over deroppe fra og nedefra, og
med at forklare, om de der ting, der er blevet vedtaget op fra, dem synes jeg også. Og, ja. Og så var der en hel masse andre ting oveni. Og så oveni det kom der så en rigtig god idé til, hvad jeg skulle beskæftige mig med. Det tror jeg også er vigtigt, at man, det var i hvert fald vigtigt for mig, at det er noget, jeg tænkte, ej, det, hvis jeg kan få lov at lave det her, så vil jeg bare have det så sjovt. Hvis ikke du har den der fornemmelse, at det er sjovt, det du skal til som iværksætter, så tror jeg, du skal pakke det sådan. Så er det i hvert fald den der en sten op ad en bakke hele tiden, ikke? Ja. Men hvis man synes, det er sjovt, selvom man har udfordringer, selvom det er hårdt, så vedbliver man at have den der drive. Jeg elsker mit arbejde. Så skal man have det, når man iværksætter. Ja. Ellers kan det ikke spares. Fantastisk. Ja. Ja, tak for det. Jamen velkommen. Altid. Og held og lykke med det. Du har også lidt langt hår, ikke? Så ryger håret ned i den her. Åh, ja. Det er lidt irriterende. Nu hænger den til siden. Det kan vi også køre noget på.